Hej, og velkommen til endnu en fiskefilm med Jeff Andersen. Vi er i dag taget til Sjælland for at prøve at fiske lidt med Henrik her, og for at prøve at se, hvordan han griber havrefiskeriet an, fordi at det gør du på en lidt speciel måde. Ja, jeg fisker stort set næsten altid kun med bombarder og flue, og hvis jeg ikke fisker med bombarder og flue, så fisker jeg med store blink. Men i dag der vil jeg forholdsvis fiske med bombarder og flue, og så se, om ikke det lykkes for mig at fange nogle havredder. Ja. Så når nu er jeg startet med at række op med sådan en kystwafler som den her, så synes jeg, det er en rigtig god idé. Det er jo altid godt at starte med noget forskelligt, hvis man er to, så man kan se, hvad der virker på dagen. Nogle gange så er det de små fluer, der går som en streg i vandet, de vil have. Andre gange så er det en wobbler, der laver lidt mere ballade. Jeg synes, det ser godt ud her, men du er rimelig insisterende på, at vi skal ud på spidsen der og starte. Ja, det synes jeg, fordi herinde, der er grumset vand. Det er også godt. Men hvis vi bevæger os lidt længere ud her, ud på revene, så får vi det skel mellem det meget grumsede vand og det klare vand. Ja. Og det plejer at være det, at jeg har succes i hvert fald. Ja. Lige at feste på kanterne af det. Okay. Ja. Så der synes jeg, vi skal ud. Ja. Og så har jeg også noget spændende derude, jeg skal vise dig. Okay, jamen så lad os skynde os derude af. Vi er ikke taget helt til Sjælland, kun for at se, hvordan Henrik han fisker. Han går derude nu. Men lige så meget for at prøve at lure lidt tricks af, fordi han fanger ret mange store havredder i løbet af sådan et år. Og han fanger dem på en lidt speciel måde. Så jeg har tænkt mig at gå lidt til ham og se, om vi ikke kan få ham til at løsne op for hans 5 bedste råd til havredderfiskeriet her på yderkysten. Så må vi se, om han er med dem. Ja, Henrik, så er vi kommet herop lidt i læ. Der var gang i den derude, hvor vi kommer fra. Men det var der faktisk også i fiskeriet. Ja, det var der. Godt med hug og følger. Vi havde bare ikke lige evnerne til at få dem til at blive siddende. Der var vi bare ikke dygtige nok. Det var vi desværre ikke. Lige da vi kom, der havde jeg en stor følger, og så har vi haft yderligere en 4-5 kontakter. Ja, så det var fint. Og det skal også nok give en fisk. Det er jeg ganske sikker på. Vi skal bare lige klø på. Nu får vi lige en pause, så kører vi på igen. Det gør det. Det er ikke helt tilfældigt, at du har valgt, at det er lige her, vi starter med at fiske. Du har lavet lidt forarbejde, inden vi skal ud i dag. Det har jeg. I går aftes og døgnet op til, der har jeg kigget meget på både diverse vejrudsigt hjemmesider, men også sejladsudsigten bruger jeg meget til at danne mig et indtryk af, hvordan forholdene er på de forskellige pladser på dagen. Det er en god idé at kigge på dagen, men også at kigge dagene op til. Hvis der for eksempel har været hård pålandsvind på en plads i flere dage, og det simpelthen har været for meget til, man kunne fiske der, så hvis vinden vender, som den så gør i dag, så er det der, man skal søge hen. Og det har også vist sig, at vi har ramt rigtigt. Der er halvgrumset vand, og ikke så meget, vi ikke kan se vores fødder. Og der er bølger og gang i den, og strøm på revene, så det er de forhold, vi skal bruge til at fange nogle havredder. Ja. Og det var også derfor, at den første plads, vi var på, den lader du død meget hurtigt. Det var skudtågen. Det må jeg ærligt indrømme. Der var for stille vand, og der var for meget ålegræs. Alt for meget ålegræs. Og vi sprang faktisk over nummer 2 plads, som du havde planlagt, vi skulle på, og kørte direkte hertil. Ja, det var altid godt at have en plan, så sprang vi en over. Nu er vi her, og jeg har også et par pladser i løbet af dagen, vi kan besøge, hvis vi begynder at blive trætte af at være her. Ja. Så jeg synes, det tegner godt for dagen. Super. Så skal vi bare til at blive siddende. Det kommer nu. Nu er det, Malte. Det kan godt være, at drill sådan på barter. Nu er vi jo gået ud igen, og som jeg sagde før, så havde vi jo en del kontakter til øjet før. Og de var her rigtig nok. De er drilske. Jeg havde lige hug før, men så kom den her pile efter fluen. Jeg så den endda, før den huggede. En flot lille blankfisk på omkring 45 eller sådan noget. Jeg fugter altid hænderne, før jeg tager fat i fisken, for at være sikker på, at jeg ikke sætter en tør hånd på den. Og så holder jeg altid fisken så meget i vandet, det er muligt. Og afkroger den så hurtigt som muligt, medmindre den skal med mig hjem.
Henrik, jeg startede med et ordentligt blink. Ja. Ja, og du udfiskede mig rimelig hurtigt. Nu står du også med bombarder. Ja, Ja. Nu kan jeg se, at du havde held med det. Så bliver jeg helt glad. Ja, det har jeg valgt også at skifte. Det er det, jeg bedst kan lide at fiske med, og jeg var jo heldig at få en fisk ude på revet før. Ja. Og den tog bombarder og flue. Jeg havde også en del kontakter, hvor du overhovedet ikke mærkede noget. Jeg mærkede ingenting på blinket. Så fik vi hurtigt dig rækket om, og så begyndte du også at få nogle kontakter. Ja. Det er godt at være omstillingsparat, hvis man er på kysten. Og også god idé at være 2 makker, der starter med hver sin ting, og så hjælpe hinanden med at få rækket om til det, der virker på dagen. Henrik, nu har jeg gået bag ved dig og fisket her det meste af dagen. Og jeg har gået med spind, og du har gået med bombarder, men alligevel så synes jeg skal skynde mig for at følge med dig. Du fisker vildt hurtigt i forhold til, hvad jeg er vant til bombarderfisker at gøre. Ja, jeg kan ikke stå stille og fiske det samme sted. Jeg har den opfattelse, at det er meget nemmere for mig at gå ud og finde havørreden, end at stå og vente på, at havøreden kommer svømmende til mig. Så jeg tager gerne et kast ud i en retning på højre side af revet, eller midt på revet, eller på venstre side af revet, og så går jeg en 3, 4, 5 skridt videre, så det næste kast i hvert fald ikke ligger samme sted. Ja. Og så kan jeg godt bare gå og kaste i samme retning, for så ved jeg at få dækket vandet med, altså så har min flue, så har jeg dækket der, og så næste gang, så kaster jeg i samme retning, men med 5 meters mellemrum. Og så må man tro på, at hvis der har været en havørred derimellem, og den har ellers har set avlen, at den så vil hugge. Ja. Så jeg er aktiv på kysten. Jeg står sjældent stille på et rev i særlig lang tid i gangen. Hvis der er fisk på revene, så bliver jeg selvfølgelig hængende, men de viser sig altså som regel ret hurtigt, hvis der er fisk inde på pladsen. Ja. Og så ellers så er det bare med at komme videre på næste rev, eller næste bugt, eller hvad man nu har. Næste pynt. Man skal altid synes, det er spændende at komme ind på det næste pynt. Ja. Og jo hurtigere man kan gøre det, jo mere vand man kan få fisket af i løbet af dagen, jo større sandsynlighed har man for at finde et sted, hvor havren er tvunget ind. Ja. Henrik, du har forklaret en del om, hvordan du kigger efter strømforhold, vandstand selvfølgelig, vejret har også lidt at sige, og vindretning og så videre. Men når vi går herude, så går det rigtig meget snak om, at vi skal finde de der skillelinjer mellem det klare og det grumsede vand. Ja. Hvad er det, der er med det? Det er i hvert fald min erfaring, at det er altafgørende at finde de skillelinjer. På grund af, der mister byttedyrene, de vivler rundt derude i strømmen, og havøreden, den jager jo lige så meget med synet, som den jager med sin sidelinje, så den kan jo mærke, hvis der er fødeemner til stede. Så den, i grumset vand, der er det tag selv bord for en havørred. Og de jager meget i det grumsede vand, men de jager jo også ved at gå ind i det grumsede vand og så tage ting, der er i det klare. Så de der skillelinjer, der er i hvert fald min erfaring, at hvis man fisker på dem, enten fisker fra en klart, hvor man selv står i klart vand og fisker ud i grumset, eller kaster ud i klart vand og står i grumset, så er det ofte lige på kanterne af det klare, det klare vand og det grumsede vand, at de hugger. Og hvis man kan begynde at finde det på sine pladser, så vil jeg tro, at man kommer til at fange flere havørred. Henrik, hvordan tænker du, vi angriber det her? Nu er vi startet med at være et stykke ud. Ja, nu er vi kommet ud der, og lige foran os her nu, der starter revet. Ja. Og det er meget lavt, og du har den fordel nu, at du fisker med en ubelastet flue. Ja. Så jeg synes, du skal rende hen over det rev først. Ja. For du vil helt sikkert kunne fiske det mere effektivt med den ubelastede flue, end jeg vil kunne. Ja. Der er ikke meget mere end 10-15 cm vand derudover, men der kan stadig godt gå havørred. Hold da op. Skal jeg ikke bare prøve at lægge kast ud over? Jo. Og se, hvad der sker. Henrik, det er jo... Jeg vil sige, jeg har fisket med bombarder og flue nogle gange, men jeg plejer altid at begynde at kede mig helt vildt hurtigt, når jeg gør det. Fordi jeg synes simpelthen, det går for langsomt. Jamen, det kan man jo ikke sige, det gør nu her. Det kan jeg godt forstå. Jeg synes også, det er kedeligt at fiske med bombarder og flue, hvis man fisker det traditionelt. Ja. Det traditionelle, det man tænker på, når man fisker med bombarder, det er jo, at det skal gå så langsomt, og man skal have fluen til at hænge og svæve derude. Ja. Men sådan bruger jeg jo slet ikke bombarder. Jeg fisker det jo simpelthen ind. Jeg fisker det næsten hurtigere end en blink. Ja. Og så synes jeg slet ikke, det er så kedeligt. Nej. Du kan roligt sætte farten op på det. Ja. Vi kan simpelthen ikke rulle hurtigere på vores hjul, end en ørred, den kan svømme. Så hvis der er en ørred derude, der er sulten, og den der fugle, den kommer fisende forbi, det er nok verdens hurtigste tanglop, hvis nu, kan man sige. Men den spiser den alligevel. Ja. Nogle gange vil jeg også sige, at det der speedspin, det kan faktisk trække deres hukhumør. Ja. Så du kan roligt skifte blink ud med bombarderfladen en gang imellem, og så sætte farten op. Så bare speedspin med bombarder i stedet for? Det er nogle gange, så er det det, de er.
Det var en god idé at gå herud, Henrik. Ja, i det spritklare vand. Ja, altså. Og sætte nogle mere transparente fluer på. Ja, det virkede jo lige efter hensigten. Super, Malte. Tillykke. Super fedt. Og det her, det er jo... Der er ikke nogen tvivl om, at den her, den har været i åen. Nej, den har de rigtige gener. Det har den. Så for det første er den ikke noget værd at spise. Og den er meget, meget vigtigere, at den får lov til at spise så tyk, så den kan komme ud og lave nogle flere havre. Den der vil jeg glæde mig til at fange om på måneder. Ja, den kunne være rigtig fin igen at fange om sommeren. Ja, der måler vi den lige her. Den er 72. 72 cm. 72 cm. Ja. Flot nedgang. Super. Du har fortalt en masse om, hvordan du forbereder dig, inden du tager på tur. Hvad du kigger efter for forhold, når du vælger plads. Ja. Du har også vist, at du fisker med bombarder meget af tiden, og hvordan du fisker det. Men hvad er i den anden ende? Hvad har du af go-to-fluer? Altså, de fluer, jeg bruger, det er heller ikke tilfældigt. Så jeg vil sige, det meste af tiden, på grund af de pladser, jeg bedst kan lide at fiske i, altså, eller det vejr, jeg bedst kan lide at fiske i, så bruger jeg en vægtet stor rørflue. Det er min bombarderflue, den har jeg kørt med i mange år. Den virker i de fleste forhold. Den virker for det meste, når der er hårde forhold. Og jeg kender den flue rigtig godt, så jeg kan også godt finde på at sætte den på en stille dag. Jeg binder den i flere forskellige farver, alt efter forholdene, jeg skal ud til. Jeg har i hvid, og jeg binder den i sort. Sort har vist sig enormt effektiv på dage, hvor der er høj sol. Ja. Og det er samme stil. Tordenfluen, altså den skal bare båles ind. Bare fuld fart på. Ja. Og så kommer de gerne og hugger på den lille sorte dims der. Ja. Ja, den har været på en god fisketur, kan man se. Den er i hvert fald ikke meget hård tilbage på den, i forhold til, hvordan de plejer at se ud. Så kan du så se, at den her det er en version, hvor jeg har vægtet den. Så der sidder en af de der tungstenskugler på. Og det er... Og det er ikke helt tilfældigt, du sætter tungstenskuglen i midten af det. Har jeg lagt mærke til. Den skal sidde midt på, fordi de bombarderfluer, det er meget vigtigt, de daler fuldstændig lige i vandet. Jeg vil gerne have, at de daler lige i vandet, og så krogeksponeringen af trækrogen, den også hænger lige i vandet bag fluen. Ja. Så når de kommer og hugger. De er jo bundet som et elrik. Ja. Så jeg har størst mulig krogningssandsynlighed. Eller et simpelt elrik, kan man sige. Det var det for i dag, Henrik. Det har været en fed tur. Det har godt nok været spændende. Og det er jeg glad for, du synes. Ja, det synes jeg. Det er spændende at lære en ny måde at fiske på. Det er meget alternativt i forhold til, hvad jeg er vant til. Så det har da givet blod på tanden. Jeg tror klart, jeg skal hjem og se, om det også virker på Djursland til havren derhjemme. Det er jeg ret sikker på, at det gør. Ja, må ikke? Og det har været super fedt at lære lidt. Tak. Det håber jeg også, det har været for jer derude, der har set med. Vi ses igen til en ny video om ikke så længe.